altså, vi stod lige oppe i red zone, og vi stod bare og gik amok, fordi vi troede ikke, han ville gøre det. Sådan, at jeg troede, han havde glemt det. Når Adingra er afsted, så kommer Birgit Storm ned mod Adingra! Fantastisk afslutning. Og så den her dans. Den her glæde her, det er fedt at se. I went there for coaching, and then the boys said, listen, Simon, we have our own celebration too. So whenever you do it, like you score, can you do that for us? Og så lavede vi nogle jubelscener med dem. Jeg tænkte vi bare, det kunne være sjovt, hvis vi prøvede at få en af de nordsjællandsspillerne til at lave dem. Og så fik vi Simon til at lave den jubelscene, som han lavede mod kampen mod Viborg her den anden dag. I promised them that whenever I score, I'm going to do that for them.